god aflevering fra Nordsjælland. Emre Mor kommer med i en ønsket position for ham. Stadig Emre Mor udfordrer der. Det er godt af Emre Mor. Stadig Emre Mor. Viser hele potentialet. Og det er fantastisk. En kongeklasse af den unge, af den unge knægt. Der var mange af de københavnsspillere, der blev sat der. Til sidste målmand.